Kald. Ja, er dygtig. Kald. Flot, Nete. Følg med hende, du har glemt buerne. Ja, dygtig pige. Klask, ja, rigtig flot, Nete. Ja! Nåede du det ikke? Nej, langt fra. Kig, hvor hun lander. Kig, hvor hun lander. Du stikker af for tit, og du kigger ikke, hvor hun... Ja! Ui! Okay. Er du... Afsted, Nete! Sejt. Yep. Ui, se igen, gjorde du det? Kig, hvor hun lander. Kig, hvor hun lander. Ja! Afsted! Afsted! Sådan, Nete! Meget bedre buer, Nete. Så flot. Super, pige. Det var flot. Klask hånd, klask hånd. Ja, dygtig. Kig, hvor hun lander. Ja! Yeah! Flot, Nete. For tidligt. Ja! Yeah! Ja. For sent med dit benskift. Og nu, Nete. Og nu. Ja. Velkommen in the club. Ja, flot, Nete. Og nu. Og skift. Dygtig pige. Hun rettede ind. Løb, Nete. Man skal løbe. Nå. Så kast bolden over springen. Sejt. Tag mod. Sejt, Nete. Ja, var I sej, Nete. Jo. Nå.